Jamen, jeg ved jo ikke, hvordan det er, altså, hvordan det er ikke at være det. Så jeg har ikke noget problem med det. Altså, jeg ved ikke, hvordan det er ikke at være det. Nej. Så jeg har ikke noget at sammenligne det med. Det er acceptabelt i min omgangskreds. Også forældre og mine søskende og mine børn ved det også. Det ved jeg sgu ikke. Altså, hvis man, dem jeg har været sammen med, hvis man deler det op, hvem har jeg brugt længst tid sammen med, så er det vel. For mig har det jo ikke været noget problem, men jeg tror godt, at andre kan have. Altså, hvis det nu ikke er acceptabelt af forældre eller søskende. Jeg tror ikke, det er et valg. Det tror jeg bare, man er. Det bestemmer man ikke selv. Jeg var tiltrukket af os piger. Ja. Og mænd, ikke? Jamen, den første pigekæreste, jeg har haft, der har jeg været 17. De bakkede det op. Altså, de sagde ikke noget grimt om det og sådan noget. De synes, det var okay. Ja. Man er jo bare tiltrukket af det samme køn, så finder man jo ud af det. De ved jo ikke, før de har mødt mig, at jeg er biseksuel. Det vælger jeg jo selv, hvem jeg vil fortælle til. Og det er jo ikke altid det relevant, kan man sige. Jamen, jeg har ikke noget specielt behov for, at der skal være biseksuelle i min omgangskreds, men jeg er så heldig, at det er der. Ja. Jeg har ikke gjort noget specielt for at møde det.